Wow, der er jo super seere. Ved I hvad? Jeg har besøg af Lazy Day. Han er jo sanger og rapper og det hele. Han kan alting. Altså det er sådan, de fleste mennesker bliver helt misundelige, fordi jamen, han kan bare det hele. Er det ikke rigtigt, Lazy? Jo, det kan vi godt lege. Nej, det er ikke nogen lege, det er rigtigt. Jeg kan også godt stege det, ikke? Nå, det kan du også. Ja, det kan du. Det er det, jeg siger. Han kan alting, ham Lazy. Det er helt vildt. Ja. Nu er det jo sådan, at du er jo ude med en ny single, som hedder God Nok. Ja. Og den skal jeg sgu ind og høre, fordi den er så fed. Det kan jeg godt sige. Og plus alt det andet, han laver, det er også bare super, super tjekke musik. Og du har jo, ja, altså den her God Nok, det er jo sådan lidt om dit liv jo. Ja. Sådan lidt om, ja, lidt hårdt opvækst og sådan lidt. Det er det, ja. Den er meget personlig. Den er meget personlig. Den er meget personlig. Den handler om de der personlige problemer og ens egen historie. Ja. Så den er lidt hård, men den, der er mange, der kan relatere på den til de flere måder, synes jeg. Det er der, det er der. Ja, helt sikkert. Så der, jeg synes, at de lige skal gå ind og lytte til nummeret, fordi så det er en god tekst. Hvor lang tid tog det at skrive den her tekst for dig? Det tog mig cirka 3 kvarter. Okay, ja, det er da hurtigt. Og det kommer så af, det er min egen historie. Ja, det er min egen opvækst, så det var ikke svært at sætte over på de ting, som jeg selv har været igennem. Så den her tog ikke lang tid at skrive. Det er der andre sange, der gør, men ikke den her. Den vidste jeg allerede, hvor den skulle henad. Fedt, fedt. Jamen altså, nu håber jeg i hvert fald, man kan både høre den på YouTube og Spotify. Ja, man kan gå ind og se musikvideoen både på Facebook og på YouTube også. Der ligger de begge to. Ja. Begge steder, og den er selvfølgelig sangen her på alle streamingtjenester, Spotify og hvad der ellers findes. Og sangen Natasha Pappa, hun er også med på de nye Hun er på den, ja. Ja, så det er jo også fedt at høre. Det kan man høre også, hun er skide lykkelig. Ja. Jeg synes, vi skal gå ind og give hende lykke. Ja, hun er også rigtig god, og hun har også en rigtig god stemme. Læs nu er det sådan, at vi kan jo godt lide her at få lidt guf frem på skærmen, og det vil sige, at vi elsker jo sådan nogle pinlige øjeblik. Ja. Og jeg ved jo, at du er manden for de pinlige øjeblik, er det ikke rigtigt? Ja, det er rigtigt. Ja. Nu skal du simpelthen bare lige fyre et par stykker eller 3 af. Jo, altså det... Jamen altså, hvad skal vi sige? Jeg har flere ting, hvor... Mine pinlige øjeblikke er jo episoder, hvor man gør et eller andet åndssvagt. Eller... Og det er tit, når du er fuld, ikke? Ja, det er tit, når jeg er fuld. Derfor har jeg også stoppet med at drikke. Ja, det kan du ikke godt se. Nej, det er tit, og det er jo sådan nogle ting med... altså, for eksempel så har jeg lært, at jeg skal holde mig væk fra vodka drinks. Det kan jeg ikke. Fordi jeg bliver skide fuld af det. Ja. Og, altså, du slet ikke kan huske, hvad du egentlig har lavet. Nej, eller er det bare noget, det der, man ikke kan huske? Jeg kan godt huske det som regel, men jeg vil også sige, at... Jeg er da også gået rundt ned i byen med bukser ned ad manden, fordi jeg har fuldt og sådan ting. Og det er jo ikke altid min stolte øjeblik, man har gjort sådan der. Nå, så jeg prøver at skære ned på dem, men altså på den anden side, jeg har det også sådan, at man skal også have lov at hygge sig. Man kan ikke være så stram og kedelig hele tiden, man er også nødt til at bare hygge sig. Altså jeg går ud fra, at du simpelthen bare har gjort det på grund af vloggen her. Altså for at der er noget guf til min blog her, nej. Så har du egentlig bare gået rundt med bukserne ned og så videre, fordi så kan du fortælle mig. Jeg har bare tænkt noget, det kan jeg fortælle om en gang på jeres blog. Nej, ja, det er det. Nej, det har jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tror bare, at vi fik lige lyst, og så stod vi ude for en pizzeria, og så... Så røg de ned til anklerne, og så kunne vi ellers stå der. Jeg har også gjort det en gang i Lorette Mar, faktisk, for at ikke skulle løgne i Spanien. Så. Og det er også i forbindelse med pizza. Det er også i forbindelse med pizza og alkohol, så jeg ved ikke lige... Nu har vi afsløret en ting om Lace, det er, at når han spiser pizza, det er det samme, som han skal have bukserne med. Ja, fordi det føler han lidt, det hører sig til, når man spiser pizza. Ja. Jeg fik ikke en brænder, så hvis I ser mig kl. 2 om natten inden at finde pizza, så kan I godt skynde mig at løbe. Så rører jeg bukserne. Ja, det er vildt. Jamen altså, hvad siger de der? Der må jo være nogle kvinder, der sådan lige har opdaget, når du render rundt der med bukserne ned, ikke? Og men jeg havde jo en ekskæreste, der var med i byen en af aftenen, og hun var... Hun er ikke stolt af det måske? Hun var i hvert fald langt væk fra mig lige pludselig, og hun sagde også, at jeg skulle ikke drikke vodka igen, så det er jo også grund til, at hun er en ekskæreste, kan man sige. Ja, hun kan ikke det der, man skulle rende rundt med bukserne ned hele tiden. Nej, jeg synes, det var meget sjovt og meget frisk. Jeg er jo en frisk type, men det, altså, det, jeg er ikke bleg for at komme mig selv til grin med de der ting. Nej. Det er okay.
Ej, du er jo med til, at livet det bliver lidt sjovere, kan man sige. Det håber jeg i hvert fald. Ja. Jeg skal ikke være så kedelig. Nej, og man skal ikke være alt for høj, selvhøjtidelig. Nej. Nej, fordi dem er det også nok af. Dem er der rige. Nej, men jeg skal måske også ikke blive til lotterien, så hvad ved jeg ikke. Dem er der vel med rige af. Ja, det er der. Men Lays, har du lige en mere, du kan fyre af, sådan lige her, du ved, af noget guf, fordi du er jo manden for de der pige, og jeg ikke? Jeg kan altså efterhånden jo. Altså, der var med at være mange. Ja. Jeg var i kjole sidste weekend. Var du? Ja, så. Okay. Så det var jeg. Men det er sådan en lang en, helt ned til fædre. Nej, det var faktisk sådan en lille, tynd, fin kramsag. Jeg var ude og aftenbade med nogle af vennerne, og gik ret koldt ud i det vand der, og måtte ind på stranden. Og så lå jeg der og svømme rundt i det sand der. Og så i stedet for at få min egen sorte t-shirt på, så fik jeg min venindes stramme kjole på. Det er også det mest naturlige. Så måtte min kammerat jo ellers slæbe mig 3 kilometer hjem fra badestedet, og så ind til Silkeborg, hvor jeg bor. I bare stramme kjole og ikke andet. Bare hængende over ham, ikke kunne selv gå eller noget. Så der har de også fået nogle pæne billeder af mig, som de har mobbet mig meget med. Ja. Og det kan vi godt grine af i dag, men den fejl tror jeg ikke, jeg laver 2 gange. Nej, ja. Men det har i hvert fald været med til at krydre bloggen her, kan man sige, ja, ikke? Ja. Og det er jo altid noget, jo. Det var endnu en historie, jeg kunne fortælle. Det er det, og det er altså fra det virkelige liv. Det er ikke bare noget plader, ligesom vi ser i baggrunden. Nej, det er virkelig historie. Ja. Lays, jeg vil sige tusind tak, fordi du var med her. Det har været en fornøjelse. Og du har jo også været med i Ice Corner her på Radio SNR, så det bliver også spændende at høre det. Det glæder jeg. Men det går lidt endnu. Det er først fra uge 32, at vi begynder at sende det her program. Så. Ja. Og du er den tredje. Og jeg er nummer 3. Og han er nummer 3, og han har været med til at hjælpe egentlig, lidt med. Egentlig så er jeg nummer 1, men det er nemlig rigtigt. Du er lidt nummer 1. Ja. Nå, men kan I hygge jer derude? Vi ses jo en anden god gang snart igen. Hej hej. Hej. Jeg er altså noget sulten lige nu. Jeg tror, jeg skal have fat i noget skyer. Nå, du er nok en værre bølle, hva'? Måske lige frem en fingerbølle. Ah, det er knap så godt, det der er, det ikke det? Større armbevægelse gerne.